Den vandfyldte arbejdssål A40 med den meget store komfort består af en blød fjedrende EVA-sål, hvori der er indbygget en sensorisk vandfyldt massagesål med meget stor støddæmpning. Den vandfyldte arbejdssål A40 tvinger foden til en konstant bevægelse, selv når man står stille. Denne konstante bevægelse af foden fjerner trætheden i fødder og ben og mange af de rygsmerter, som opstår igennem arbejdsdagen. Problemer, der netop skyldes, at mange af arbejdsopgaverne automatisk medfører lange perioder med meget stillestående arbejde. Det er i stor udstrækning bevægelsen af musklerne i fødder og ben, der får blodet fra fødderne pumpet op til hjertet. E. Stranden fra den norske lægeforening har tydeligt i denne meget overdrevne illustration vist, hvorledes venepumpesystemet fungerer. Når arbejdsopgaverne så medfører, at man i rigtig lange perioder står næsten stille, sker der en ophobning af blod og lymfe i fødder og ben, som nedsætter tilførslen af ny energi. Det er dette stillestående arbejde, der fremkalder træthed i både fødder og ben, og som for mange får fødderne til at hæve. Trætheden i føddernes muskler bevirker automatisk, at man forsøger at finde en aflastende stilling for fødderne. Typisk vil man lægge mere af vægten på føddernes yderside. Denne stilling er meget aflastende for fødderne, men belaster desværre samtidig knæ, hofter og ryg meget kraftigt, hvilket for mange er den egentlige årsag til daglige rygsmerter. Især smerter i lænden stammer fra denne aflastning af trætte fødder. Vandbevægelsen i arbejdssålen A40 giver en konstant massage af fodsålen, selv når man står helt stille ved arbejdsopgaven. Sålens provokerende bevægelse af foden får venepumpesystemet til at virke meget bedre, hvilket automatisk reducerer trætheden og hævelsen af fødder og ben. Mindre trætte fødder giver automatisk mindre rygsmerter. Det stillestående arbejde bevirker samtidig, at foden ikke bevæges ind i skoen, således at det er de samme små områder på fodsålen, der konstant skal bære kropsvægten. Denne belastning over lang tid får hudlagene til at synke sammen, hvilket blokerer for blodtilførslen til netop de mest belastede områder på fodsålen. Det er denne udvikling, der giver fodsmerter, og som for rigtig mange har udviklet direkte smertepunkter, især under forfodsballen. Vandbevægelsen i arbejdssålen A40 bevirker, at belastningen fra kropsvægten konstant flyttes rundt på fodsålen, således at det ikke er de samme små områder på fodsålen, der hele dagen skal bære kropsvægten. Herved undgås en blokering af blodomløbet og en overbelastning af de bærende hudlag. Sålernes provokerende bevægelse reducerer således en meget stor del af de fodsmerter, der for nogle medarbejdere er et meget stort problem. Den vandfyldte arbejdssål A40 er således den ideelle arbejdssål inden for gastronomien, idet den både giver en meget stor komfort, samtidig med at den reducerer trætheden i fødder og ben og skåner både fodsålen, knæ, hofter og ryg.